skal vi se. Så, Tobias og Oliver. Hvad er det, Albert lige har fanget? Det er jo en due. En hvad for en? En due. Skal vi lige gå ind og kigge? Se, helt stille. Nej, rolig. Så kan vi lige vise det. Ja, Øj, Albert, den er fin, hva'? Prøv at se. Nej, bliv her. Bliv her. Sådan, bliv. man kan se hovedet. Øj, hvor er den fin, Albert. Ej, hvor er det... Den er godt nok vild. Ej, det er godt nok helt vildt. Den er godt nok syg. Jamen, den er fin, Albert. Hold da, det går på Albert. Jeg tror ikke engang, vi kan ikke engang tage den. Skal vi ikke tage et billede af duen?